for had. I mine aldre, her var der forskellige lag. Ikke alle blev betragtet lige, man bestemte over piger. Rige og fattige, bundet af træ, der var stadig krig. Kvinderne i enevælden, underlagt kongen, stod for husholdningsarbejde, så man skulle malke koen på marken, skulle være trolovet før giftermålet. Hjemmet blev opholdssted, børn gik til et nyt sted. I det moderne gennembrud ville være livet, ville ikke længere være fanget. Far, han ønskede veltjent svigersøn. Hvor er vores ligestilling hen? Kvindebevægelsen kom i 1870. Fagforening hjalp os, og der var vi på tværs. I 1915 kunne vi stemme, og der var da det hele galt. Vi kan vinde, men der er lidt vej endnu. Nu er vi på arbejde, tjener egne penge, familie med så skrider. Vi er ikke den samme kvinde. Alt vi beder om er bare en smule lille. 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 1, 2, 3, oh! Første kvindelige statsminister, Helle T. Hun ved, hvad der skal ske lige nu. Kvinder bliver skilt, når de vil, sætter livet på spil, ikke bange for at sige til. For karriere, for børn, det er det vi gør, vi kæmper for vi tør. Nu har vi fået det vi vil, sat livet på spil, vi siger bare til.